Jamen, jeg kan bruge fadet til fremadrettet, det er jo, at man kan sige, at jeg bliver mere tryg med hensyn til at tale med kunder, og bliver mere tryg med hensyn til, når der kommer informationer fra ledelsen, som foregår via engelsk. Altså, man siger, så har jeg en større forståelse, frem for man står og siger, den forstår jeg ikke, den læser jeg ikke.